Jamen, jeg hedder Flemming Jacobsen, og jeg er direktør her på Skønne Hotel Vejle Fjord, som ligger imellem Vejle og Julsminde, helt ud til Vejle Fjord, omgivet af en fantastisk park og et helt unikt spa-anlæg. Jamen, historien går helt tilbage til slutningen af 1800-tallet, hvor Christian Saugmann, som var læge, havde fået tuberkulose og har været i Bøhmen og blev kureret for det, og ville så til Danmark for at arbejde med tuberkulose. På det tidspunkt var der ikke nogen, der arbejdede med tuberkulose i Danmark. Vi er jo placeret i helt fantastiske rammer. Fredfyldt, den skønneste natur, der findes. Dansk skov, når det er bedst. Vi ligger lige ud til Vejle Fjord med egen bådebro, så der er mulighed for fjorddyk. Det var også det, der var det helbredende i gamle dage. Det var kolde og varme bade. Så var det frisk luft, lange gåture. Derfor er vores stier ikke stier, de er kurveje. Alle har et navn, og det brugte man dengang til at se, hvor langt var man nu i sit forløb. Så der er forskellige hældninger på de forskellige stier, så kunne man tage den bakke, godt så var man klar til den næste igen. Hotellet har 116 værelser, hvoraf den største del ligger her i hovedbygningen. Og de fleste værelser i hovedbygningen, de har jo udsigt ud til parken. Så det gør, at selvom man er på værelse, så har man stadigvæk den her park nærmest trukket ind på værelset. Jamen her er vi så i vores restaurant, som faktisk er den helt gamle spisesal fra sanatoriens tid. Vi har lige ændret lidt i konceptet, men ikke meget. Når man er på ophold herude, så er det ikke som sådan et decideret kurophold, fordi så skal man være her i lang tid. For os er det den fysiske og mentale velvære, der er det vigtigste. Jamen nu er vi på vej ind i vores termiske bade. Vores første bassin her er et stort opvarmet bassin. Det hedder panoramabadet, og det er udelukkende, fordi der er den her fantastiske panoramaudsigt til badet. Og der er der lidt grotter og bænke, man kan sidde og bare slappe af og nyde livet. Herinde er det, vi kalder for sommerregn, som er fine, bløde, varme stråler. Så kommer vi over i en lidt mere meditativ afdeling. Vi har et champagnebad, som modsat et klassisk spa-bad, så er det små fine bobler, ingen larm. Herover har vi vores lydbad, og der er ikke meget lyd i det lige nu, men det er fordi, at man skal være i badet, og så ligger man ørerne under vand, og så er det ligesom at få et par hovedtelefoner på, og så kommer der en dejlig meditativ musik, og så ligger man bare og slapper af i det varme vand. Vi ligger i nogle fantastisk naturskønne områder herude, og herinde i vores skovsauna afholder vi saunahus. Og en saunahus består som regel af tre ture i saunaen, og efter tur 2, så går man ned og tager et dyk ned i Vejle Fjord, og det er utroligt populært. Ja, her er vi så inde i thalasseafdelingen, som jo er helt unik for danske forhold. Det er et stort, kæmpestort saltvandsbassin. Der er mellem 6-8% salt i vandet her, og det gør, at man sådan set bare går i bassinet og lægger sig. Og så flyder man helt automatisk i bassinet. Ej, det er mærkeligt, men det føles helt, man føles helt sådan let, ja. Som en ferie. Jamen, det er jo lækkert. Der er mange muligheder, der er en god fysisk ramme. Og det er jo super lækkert. Man har lyst til at komme tilbage i hvert fald.